Er du klar? Klart. Anthony Uja eller Erling Haaland? Nej, det svarer det. Erling Haaland. To assist eller et mål? To assist. Hovedstød eller helflugter? Hvad? Hvordan siger man helflugter på norsk? Volley. Ja. Okay. Ja. Okay, smid det. Hovedstød eller first time? Nej, men var det første? Nå, helflugter. Helt? Og hovedet? Ja, hovedstød. Ja. Jeg tror godt, du var nummer to. Nej, volley. Okay. Ja, hovedet eller bein. Nej, bein. Ja. Hovedet. Volley. Okay. PlayStation eller se en film? PlayStation. Genpres eller possession? Possession. Salsa eller disco? Salsa. Hygge med familien eller ude med vennerne? Nej, hygge med familien. Pepsi eller Faxe Kondi? Kondi, of course. Hvad er der med den der Kondi? Nej, den er bare utrolig. Har du aldrig smagt den, eller hvad? Jo, jeg har smagt den. Jamen, var det første gang? Det var første gang, ja. Og du var bare in love? Ja, den er helt vild. Jeg vet ikke hvorfor, men den var så god. Jeg vet ikke hvorfor, men mye bedre enn Pepsi i hvert fall. Taylor Swift eller Beyoncé? Beyoncé. No doubt. Thank you. No doubt.